vi varmer jorden op, så forureningsstofferne fordamper, så vi kan samle dem op i et behandlingsanlæg, og så ligesom få skilt ad forurening for sig, ren jord for sig. Og så kan forureningsstofferne så destrueres ved forbrænding på kommunekemi bagefter. De bliver samlet op på aktiv kul. Selve opvarmningen foregår elektrisk. Der er varmelegemer stukket ind i jorden, som ligger i en stålcontainer med et fastsvejst låg, så vi har en helt lukket beholder til pilotforsøget her. Og så varmer vi jorden op dernede, og så er der sluttet ventilationsanlæg med filtre til. Vi får jo første indikation på pesticiddelen kommer meget hurtigt. Når vi begynder opvarmningen, bliver der løbende taget prøver af det luft, der kører igennem behandlingsanlægget. Og der kan vi jo så måle, hvor meget der er i luften fra containeren til behandlingsanlægget. Det med hensyn til kviksølvet, som er den anden alvorlige forureningskomponent, det bliver så lidt senere, når temperaturen kommer højere op, at vi begynder at se kviksølv på vej over mod filteranlægget. Forventningerne er, at det går ligesom i laboratorietest, at vi ender med ren jord, hvor der ikke er forureningsstoffer tilbage, andet end det er klassificeret som ren jord, og i princippet frit kan anvendes til hvad det skal være. Det er et samarbejde med Miljøstyrelsens under MUDP-programmet, hvor man får et tilskud på 50% af budgettet, eller op til 50% af budgettet. Så det koster Krüger de samme godt 3 millioner, som MUDP-midlerne har skudt i det. Der er to perspektiver. Det sådan lokale perspektiv er, at det er jo meget målrettet høfde 42, så det er jo en eftervisning af, om den termiske oprensningsproces er en egnet løsning til at løse hele høfde 42-problematikken, og vil kunne give os noget information om, hvordan det så skal tilrettelægges. I et lidt større perspektiv, så er det første gang, man laver en termisk oprensning på kviksølv, og det vil sige, at der er et behov for oprensning af kviksølvgrunde rundt omkring i verden, som vi vil kunne udfylde med en effektiv termisk metode.